I've been sleeping, waiting left, wanting something more. Captivate me, medicate me, give me something raw. Sick of falling, bricks and mortar, crash into the bar. Konnichiwa, hashimashite. Watashi no name wa Bakugaru Rodriguez. Iga to yomu kudasai. Denmaku kara kimashita 17 歳です。長岡に住んでいます。ごめんなさい。日本語がまだ、うまくないので、看病を見て話します。長岡男校に通えて、嬉しいです。皆さんと友達になりたいです。どうぞよろしくお願いします。Så det har været en uge siden jeg startede i skole her i Japan, og alle lærerne er virkelig søde, og eleverne vil alle sammen godt være mine venner. Det er faktisk lidt underligt, fordi hver gang jeg går ind i et rum, eller hver gang jeg smiler, når de smiler til mig, så skriger de, og det er lidt underligt. Hvad kan jeg sige? Det er sådan, can I take a picture? Can I take a picture? Can I take a picture? If I say, altså, hvis jeg siger ja til en, så sådan lidt, oh my god, tager du billeder? Ja, yeah, ja, yeah, det gør jeg. Må jeg også få et? Okay. Og så lige pludselig, så står jeg der, og så er alle bare rundt om mig. Og jeg er sådan, oh my god, hvor skal jeg kigge hen? Ja. Men jeg havde faktisk nogle planer for i dag. Jeg havde faktisk tænkt mig at gå ud og tage nogle billeder af sakura-træerne. Eller kirsebærblomsten, som nogle af jer måske kender den bedre som. Men det ser ud som om, at det regner lidt. Og jeg ved ikke rigtig, om jeg har lyst til at gå ud i regnvejr lige nu. Og undskyld, hvis min stemme lyder lidt underlig. Jeg er sådan ramt af høfeber herovre. Det er helt vildt, hvor meget pollen der er i luften. Det er. Så i dag er det faktisk ikke så slemt, fordi at det regner. Men i går, jeg glemte at tage min medicin, og det var bare sådan, oh my god. Ja, jeg dør faktisk lidt. Jeg fortroede faktisk lidt, at jeg ikke filmede i går, fordi at jeg lavede faktisk noget ret spændende. Eller ikke spændende, men jeg var sammen med mine nye venner fra klassen, som også er med på mit dansehold, eller danseclub activity efter skolen, som vi har. Og alle var sådan helt, oh my god, har du tænkt dig at vælge dans? Ja, yeah, okay. Jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal sige til det, men jeg er da glad for, at de er glad for, at jeg er med på deres dansehold. Men der er nogle regler i den der danseklub. Jeg skal altid have deres jersey på, deres dansejersey, og den skal jeg så lige købe, men og så sorte sko selvfølgelig, men ellers så er vi bare sådan total street, men ikke rigtigt. Og ja, men timerne på skolen er også ret spændende, hvis jeg altså kunne forstå det, men nogle af lærerne prøver på at snakke langsomt, og andre lærer, de er sådan helt la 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 la, og jeg forstår ikke et skid. Det var så lidt and I'm like, no. Ej, det var forfærdeligt. Men japansk historie, det er faktisk ret spændende, men han snakker lidt hurtigt, så det er lidt svært at forstå ham. Men jeg prøver da på at følge med, og når jeg ikke kan følge med, så sidder jeg bare og tegner i stedet for. Har en ven fra klassen, som kommer op og spørger mig efter timen, sådan, om jeg forstod kanjien, det er deres kinesiske skrifttegn. Og jeg er sådan lidt, nej, det gjorde jeg ikke. Jeg forstår nogle af dem, men ikke dem alle sammen.
selvfølgelig ikke dem alle sammen. De har over, ja, over en million, jeg ved det ikke. Rigtig mange. Og ja, de... Hun spørger mig i hvert fald, og så siger jeg nej, og hun siger, ah, okay, hvad lavede du så i timen? Sådan, jeg sad og tegnede. Ah, okay, må jeg se? Ja, det er bare skitser, men okay. Oh my god, hvor er de gode? I'm like, no, det er de faktisk ikke. Jeg sad bare og tegnede en af figurerne fra historietimen. Og så, ja. Men japansk idræt er totalt mærkeligt. Det er sådan, de står alle sammen og gør det samme, sådan lidt. Grit! Okay, what now? Hashimashou! I'm like, oh no, what have I done? Hvad har jeg fået mig selv rodet ind i? Men ja, det er faktisk ret okay, men jeg faldt ligesom til idræt, fordi jeg ikke kunne følge med. Det var sådan helt vildt. Men vi har i hvert fald en fælles uniform, når vi har sport, PE, idræt. Men den er virkelig grim. Jeg fatter det slet ikke, den er virkelig grim. Prøv at vente et øjeblik, så finder jeg den lige. Okay. Vi har en t-shirt, som alle eleverne har på, og min er bare mega stor. Det er sådan, den her, jeg tror det er en medium. Men den er virkelig stor, det føles som en large, og jeg var okay, jeg drukner i det her, men de siger, nej, det er fint nok. Okay. Men på bagsiden, den er ikke særlig køn, det er sådan vores højskole Nagaoka 8. Rigtig grim, men moving on. Så har vi også vores jersey, som vi har på udenfor, eller når det er koldt i idrætssalen, hvilket det altid er. Og mit navn. Mit japanske navn står på den, Rika Hiragana. Men da alle de andre elever spurgte, om de må se den, så sagde jeg, ja, men du har den samme på lige nu. Og så kiggede de på navnet, og jeg var sådan, og så begyndte alle at grine, og jeg var sådan lidt, hvad er der så sjovt med det? Sådan lidt, åh, det er fordi, at mit familienavn skulle være, det var faktisk mit familienavn, der skulle stå på den her. Men mit familienavn er jo ikke japansk, så de kan ikke rigtig stave til det, så de valgte bare at tage mit japanske kælenavn og sætte det på i stedet for. Så ja. Yeah. Det var jerseyen, og den er heller ikke særlig køn. Det er sådan, forestil dig din bomberjacket, men du kan ikke lyne den helt op, og hver gang du gør sådan her, så sidder den op i dit liv, og den kommer ikke ned igen, og det var rigtig, rigtig grimt. Og så har vi selvfølgelig de matchende lange bukser til. Jeg ville vise jer de korte bukser, men ja. Dem havde de bestilt i en meget mærkelig størrelse. Alt kom i medium her, og det er mega stort. Men men bukserne, jeg tog dem på, og så faldt de ned igen. Fordi de har bestilt dem i en størrelse O, eller størrelse 0. Og ja, jeg prøvede på at stramme den så godt jeg kunne, fordi det sagde de, jeg bare skulle. Men så var der alle de her klumper omkring mit liv, fordi at den simpelthen var alt for stor, og hver gang jeg satte mig ned, så kunne man ligesom se op. Ikke også? Og sådan lidt, nej, jeg går hen og klager nu, fordi at når jeg hopper, så falder den her af. Så ja, det gjorde jeg. Men jeg aner faktisk ikke, hvad klokken er. Den er... Jeg skal faktisk snart til at skype med mine venner, Amanda, som faktisk også er en udvekslingsstudent i England. Og vi har aftalt at skype, og så tror jeg også, jeg skal skype lidt med min bedste ven, som vi har de her halskeder sammen. Selvfølgelig, det er lidt barnligt i os, men jeg savner hende lidt, så jeg har halskeden på. jeg tror også, vi skal skype lidt i dag. Jeg ved faktisk ikke med mine forældre. Jeg har ikke skypet med dem endnu. Det er sådan lidt underligt. Jeg har spurgt min far, men han har ikke rigtig svaret mig. Jeg er sådan, okay. Men ja, det er sådan set, hvad jeg har i dag. Men jeg ved ikke, måske senere kommer jeg ud og tager nogle billeder af sakura-træerne og sådan noget. Jeg har i hvert fald taget et allerede og delt det på Instagram. Tror jeg nok. Fred for Rika, det er min Instagram account, men
der har jeg i hvert fald taget nogle billeder. Det er sådan i går aftes, efter jeg var ude at spise sushi med mine venner. Mega sjovt. Så jeg lavede mine planer om, fordi at det regnede simpelthen for meget i går til, at jeg gad at filme sakura træer. Så i dag skal jeg ud og filme sakura træer, og jeg er sammen med min nye ven. Hej, Tina. Åh! Det kunne faktisk ikke den. Hej. Hvor har givet det? Men hun sagde, at hun skulle ud og se sakura træer i dag, så jeg spurgte, om jeg må komme med. Og så sagde hun selvfølgelig, hvor er du? Ja. Så ja, det er faktisk det, vi får mig til lige nu. Så ses. I've been sleeping, waiting left, wanting something more. Captivate me, medicate me, give me something more. Så nu er vi her ved sakura træerne. Jeg kan ikke rigtig zoome så meget ud, men ja. Det er lidt trist, hvis jeg går ned. Okay, ja. Sakura træer, hele vejen. Det er ret skidt, min kameravinkel, men ja, der er ikke rigtig så meget spændende ved det. Jeg synes bare, at de er ret smukke. Beautiful. Så vi er blevet trætte nu, så nu går vi ind i Starbucks for at få noget at drikke. Det er det, der ikke hedder filme nu, hvor der er altså mennesker, der løber imod min kamera. Men ja, jeg håber, det er iskaffe. Som I måske har opdaget. Ja, men jeg ved faktisk ikke, hvornår jeg skal hjem. Jeg tror ikke, min værtsmor gav mig nogen specifikke ordre om, hvornår jeg skulle være hjemme. Men det er mandag i morgen. Gakko. Adasta. Oh, ja, ja, ja. Monday morning. I don't want to. Tired. Oh, yeah. Tired. Ja, mit hår er stadigvæk helt vildt ullet, men det må I lige leve med. Og ja, vi har stadigvæk sakura træer her hele vejen rundt. Og hendes bedstemor og mor er derovre, så ja. Men det er totalt beautiful. Undskyld, det er en lidt kedelig video, men jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal lave. Men ja, sakura. Uha, det er lidt akavet, men mit kamera er ligesom, det løber tør for strøm, så jeg filmer på min telefon lige nu. Så det er måske ikke lige så høj kvalitet som mit kamera, men ja, det håber jeg ligesom, at alle kigger på mig, fordi jeg står her og snakker til mig selv på dansk. Danish, awkward. Men ja, jeg tror, jeg skal til at hjem af, så vi ses bare en anden gang, ikke? Ja. Åh gud. Men altså på mig det går. Tror jeg skal til at ringe til min mor. Hej, det hjælper. Hej. Da jeg. Åh, undskyld, finger foran linsen igen. Men ja. Så siger jeg bare godnat herfra, fordi at ja, der er ikke rigtig så meget mere at lave. Og jeg smiler. Jeg smiler. Grab me to the wire. Tear me down, take me higher.